Hej, jeg hedder Henrik. I dag vil jeg præsentere Future Soldiers Going Light set. Future Soldiers Going Light set indeholder 2 magasintasker, enten Universal Mag Pouch, som vi ser her, eller M16 Dual Mag Pouch med en flap, der går henover. Derudover så indeholder det en dump pouch, en håndgranattaske, en røggranattaske og en horizontal utility pouch, samt et comma-bound bælte med Y-shaped seler. Magasintaskerne kan indeholde enten 2 metalmagasiner, som vi ser her, eller et enkelt plastikmagasin. Og årsagen til, at den kun kan tage et plastikmagasin, er lamellerne på siden her, der gør, at det ikke er muligt at komme 2 magasiner i tasken. Dump pouchen, som vi kender, rigtig god til at komme tomme magasiner i, vandflasker, handsker med videre. På den anden side, håndgranattasken her, tager rask væk en dansk håndgranat. Røggranattasken her, til din farverøg, til din hexitrøg, eller hvad du nu måtte have med på patruljen. Og slutteligt, buttpacken herom, horizontal utility pouch, med plads til alle de ting, som du nu har behov for. Små sidelommer her til MRE ting osv. Selve bæltet er et blødt basisbælte. Hele vejen rundt er der en pude indeni, så man ikke får skavsår. Man går med bæltet som en rygsæk. Vi har her 3 mollestraps, således du kan sy mollen ind, eller du kan anvende den som med det gamle udrustning med en og Alice clips til et større hul her. Sættet har Y-shaped seler her, som er specielt tynde uden for mange spænder på, som er beregnet til at kunne bæres inde under fragtvesten, således at du med det her sæt nemt kan have bælte på under fragtvesten, uden at det generer. Hvis vi kigger på materialerne, så er det Cordura 1000, alle materialerne her fra Pantac. Vi har dobbeltsyninger hele vejen hen, som er bedre eller mindst lige så gode som det vi ser her på den fortsat udleverede udrustningstaske. Nexus spænderne her er i en tykkere kvalitet end det vi kender fra udrustningstaskerne, som jo bare knækker, når man træder på dem. Der skal virkelig vold til at ødelægge de her spænder, og det gælder også af spænderne her. Lynlåsene er kraftige YKK lynlåse, som har åbningen i begge sider. Det her er et super populært sæt blandt soldater i Afghanistan.